Bottom line er, der er Coco Green og den der. Nu tænker du sikkert, hvad har det her med science at gøre? Du kender nok disse dyr, og enten kan du lide dem, eller også er du måske endda bange for dem. Hjernen har et helt specielt center, hvor ens frygt bliver lavet. Dette center hedder amygdala. Vores blod vil tage udgangspunkt i frygten for visse dyr. Hvor kommer frygten fra? Vi vil udforske vores grænser og se, om vi kan forsøge at kaste lys over frygten for visse dyr. I samarbejde med Zoom kan eleverne interagere med dyrene på sikker vis. Derudover vil der være mørklagte kasser, hvor I kan teste jeres modenhed.